Ansigtsgenkendelse er blevet en helt almindelig ting inden for billedverdenen. Det findes i kameraer, og det findes også i Picasa. Jeg har ikke slået ansigtsgenkendelse til her i min version, fordi det ville jeg vente med at gøre, indtil jeg ligesom havde dig med. Men nu vil jeg gøre det, og så kan vi jo så godt regne med, at Picasa går helt berserk, for så vil den bare finde ansigter i alle mine billeder. Men man slår det til herop under værktøjer, under indstillinger, videre hen til navnetags, og her vælger jeg så at aktivere ansigtsregistrering, og jeg vil gerne aktivere forslag, det vil sige, at når Picasa finder et ansigt, som det mener, det kan genkende, så vil den foreslå, at det er den person, den nu tror, det er. Men jeg trykker OK. Og så kan du se her, at Picasa er gået i gang med at scanne. Ja, så hurtigt når du sikkert ikke op på 95 eller 100%, men jeg har lige holdt en lille pause her, mens Picasa har fået lov til at finde ansigter i de billeder, som jeg har tilknyttet min Picasa her. Og det den fortæller mig, det er, at den har fundet 116 ansigter, som ikke er navngivet. Jamen det må vi hellere gå noget ved. Så jeg klikker herover på ikke navngivet, og så vil den gerne vide, hvem er personen på disse billeder. Ja, den ene kender jeg da i hvert fald. Det er ham selv. Så jeg skriver Jan Guldhammer. Så snart jeg fortæller den, hvem det er, ja, så har den allerede selv fundet 4 andre billeder på nuværende tidspunkt, som den også mener er mig. Her er Gert Andersen. Den har allerede fundet 2 billeder, som Gert Andersen er på. Og det her, det er så Simone Guldhammer. Stadigvæk kan du se, at der er nogle personer, som ikke er navngivet endnu. Og de begynder at dukke frem nu her. Nu kommer der en lang liste af billeder her, som jeg kan begynde at navngive, hvis jeg vil navngive dem. Ham ved jeg ikke, hvem er. Heller ikke ham, heller ikke hende. Men det der, det er jo Simone igen. Så jeg skriver Simone Guldhammer, og det er også ham selv. Og allerede nu begynder han at foreslå, hvem det kan være, så snart jeg klikker. Dem her, dem ønsker jeg ikke at navngive, så jeg trykker på det lille kryds heroppe. Siger, dem er jeg egentlig ikke interesseret i at navngive. Men ham her, det er jo ham selv, og igen foreslår Picasa, hvem det kan være. Sletter den der. Tilføjer Jan. Og det er Simone. Og det kunne den ikke lige gennemskue, sikkert fordi hun har briller på, jo. Det er Emilie Hedegaard. Og der er en, jeg ikke vil have. Nu vil jeg lige løbe alle de her billeder her igennem, og så om et øjeblik, så vender jeg tilbage til dig. Så jeg pauser lige et øjeblik. Jamen, velkommen tilbage. Som du kan se, så er der kun en tilbage, som ikke er navngivet endnu. Og den vil jeg så lige slette her til sidst her. Så mit persongalleri er altså her nu. Kan jeg klikke ned igennem det. Jeg kan se billeder af Gert, billeder af Jan, Jens, Katrine og så videre. Og en masse billeder af Simone. Alle sammen billeder, som Picasa nu vil forsøge på at genkende. Hvis jeg indlæser nye billeder fra mit kamera, så vil den forsøge på at sammenligne og se, er det nogle personer, jeg kender i forvejen. Så nu er der altså kommet en fane på heroppe, det hedder personer. Alt sammen, fordi jeg gik ind i værktøjer, indstillinger og navnetags og sagde ja tak til aktivering af ansigtsregistrering og forslag om ansigter. Hernede i bunden hernede har jeg nu en person, der hedder vis eller skjul personpanel. Og jeg kan trække det her personpanel ud her. Og hvis jeg nu for eksempel går ned i min skiferie hernede, så kan jeg se, at det her det er de billeder, som er i det her, i det her katalog. Og hvis jeg klikker på det her billede, så er det Gert, der er der på. Her får jeg vide, at Simone er på. Her er både Jens og Simone. Og så kan jeg se, at Anne hun også er her. Men hun står ikke over på min personliste. Men hende vil jeg gerne få et til. Og det gør jeg ved at dobbeltklikke på billedet.
så jeg kommer ind i min redigeringsdel. Og her kan du se, at hernede står der tilføj person manuelt. Den klikker jeg på, og så får jeg den her hen til, hvor den person er, som jeg gerne vil have på, nemlig Anne. Og så skriver jeg her Anne, og straks så kommer listen frem, som jeg kan vælge fra, og der er Anne Hedegaard, så nu hun også med herpå, så simpelt er det. Og så går jeg tilbage til biblioteket, og nu kan jeg se, at nu er alle tre på den her. Så på den måde kan man få hele sit billedgalleri opdateret. Se her, mangler faktisk også Simone på den her. Så jeg tager lige og dobbeltklikker på den også, og så siger jeg vel egentlig gerne lige for Simone til. Hun er der. Skriver bare S, og så kommer Simone frem. Og så har hun tilføjet det her billede her også. Som du måske lige så, så kan man holde musen over her. Og så viser den, hvor på billedet personen er. Og det er selvfølgelig interessant i det tilfælde, at man for eksempel har et skolefoto eller et gruppebillede, hvor der er mange personer på. Der er lige en sidste ting, som jeg gerne vil vise dig. Det er i forhold til webalbum her. Jeg prøver lige at klikke på webalbum. Og så kommer jeg herop. Og det er altså det, som folk kan gå ind og kigge direkte ude fra internettet. Det kan du også gøre, hvis du indtaster den her adresse her, så kommer du også ind og kan se de her billeder her. Men mine navnetags er ikke kommet med her. Og det vil jeg jo gerne have, at de gør. Så jeg lukker lige den her et øjeblik, og er så tilbage i Picasa. Hvis jeg nu går ned i den mappe, der hedder fra Olympus, så kan jeg se her, at de her billeder, de er uploadet til webalbummet. Men jeg har jo også lagt navnetags på dem her. Hvis vi prøver at kigge på mine tags på de her billeder her, så kan vi se, at Simone, Jan og Per og Jan er på de her billeder her. Og det vil jeg jo egentlig også gerne have fremgå op på mit webalbum. Så derfor så siger jeg, at jeg vil gerne synkronisere med nettet. Så jeg markerer lige de her billeder her, som jeg ved, jeg har lagt navnetags ind i. Jeg kan se hernede, at det er fire billeder, jeg har valgt. Og så siger jeg herop synkronisere med internettet. Og så siger Picasso, det er et album, som er uploader, men jeg vil synkronisere. Den skal ikke spørge mig, den skal bare gøre det. Synkronisere. Sådan, så har jeg simpelthen synkroniseret mine billeder på internettet med de navnetags, jeg har lagt op. Og det kan jeg se, hvis jeg går herind under personer. Der er kommet de her navnetags op, som nu befinder sig i de her billeder her, nemlig Simone, Per og Jan. Og det er jo meget smart, at det, man tagger på inde i Picasa, også bliver uploadet til de billeder, man har på nettet, så snart man synkroniserer. Eller selvfølgelig uploader helt nye billeder, hvis man allerede har sat sine personidentifikationer ind i billedet.